Ja, goddag og velkommen til den her video, hvor jeg gerne vil fortælle lidt om, hvad det vil sige at sammensætte to funktioner. Jeg har heroppe skrevet to funktioner, nemlig funktionerne f af x lige med x i anden minus 4 og funktionen g af x lige med x i anden minus 2. Til at starte med skal vi prøve at huske på, hvad det vil sige, at vi har sådan en funktionsforskrift her. Jo, men det vil sige, det er, at når vi tager et eller andet tal x og sætter ind i den her regneforskrift, så får vi det, vi kalder en funktionsværdi. Eller hvis vi tegner grafen for funktionen i et koordinatsystem, så får vi en y-værdi. Så det her det kunne jeg også skrive som, at f af x er lige x i anden minus 4, og det kunne jeg også godt kalde y. På tilsvarende måde her, så tager vi også en eller anden værdi her og sætter ind på x's plads og udregner en funktionsværdi for funktionen g. Men i stedet for at nu tage et eller andet helt tilfældigt x og prøve at sætte ind i vores funktion g her nu, så kunne jeg jo godt gøre det, at jeg tog det tal, som min funktion f spyttede ud, og fodrede min funktion g med. Så det vil altså med andre ord sige, at jeg kunne tage mit tal her, g, y, og sætte ind i funktionen g, og det vil så betyde, at jeg skulle tage mit tal y og trække 2 fra. Så vil jeg få funktionsforskriften for g. Så det vores funktion egentlig gør, hvis vi nu kigger på funktionen f, det f gør, den tager et eller andet tal x, og så gør den noget ved tallet. Det den gør ved tallet, det er, at den sætter x'et i anden, og så trækker den 4 fra. Hvis vi nu kigger på vores funktion g, så kan vi sige, at den tager et eller andet tal y, og det den gør ved tallet y, jamen det er, at den faktisk bare trækker 2 fra. Sådan her. En måde at skrive det op på nu, det er, at vi kan også sige, at vores x her, det er jo det tal, vi starter med at putte ind i funktionen f. Den giver os så et tal y, som vi så igen putter ind i funktionen g. Så med andre ord, så kan vi også sige, at vi tager funktionen g af den funktionsværdi, som vi nu får ud af funktionen f. Nu skal vi prøve at kigge lidt på vores regneforskrifter, fordi det egentlig vil sige, det er, at jeg starter med et x, så putter jeg det ind i den her forskrift, og når jeg har gjort det, så putter jeg det tal, jeg får ud af det, ind i den her forskrift. Det vil sige, at jeg regner det her først, og så regner det her ud bagefter. Med andre ord vil det altså sådan set sige, at jeg har min forskrift for g af x, men i stedet for mit x, læg mærke til det her, det er faktisk forskriften for g af x, det var et eller andet tal minus 2. Men det tal, jeg skulle putte ind i min funktion g, det var jo det tal, som kom ud af min funktion f herover. Så det er sådan set det her y, som jeg så putter ind i mit g, som er det her. Og mit y udregnede jeg jo på den her måde, det vil sige, at det tal, der skal stå herinde, det er det, jeg udregner på den her måde. Så nu har jeg faktisk dannet den sammensatte funktion g af f af x. Og hvis jeg regner det her lille regnestykke ud, så står der tilbage x i anden minus 6. Og selvfølgelig kan man også gøre det omvendt. Man kunne starte med at fodre et tal til funktionen g, og så bagefter putte den i funktionen f. Nu vil jeg først lige vise jer herovre med en lille tabel, hvordan det kommer til at se ud med nogle konkrete talværdier. Så lad os da starte med at sige, at vi tager tallet minus 2. Og så regner vi så her. Så nu skal vi regne ud f af x, for det var det, der gav os vores tal y sådan set. Så vi regner f af minus 2, og så sætter vi minus 2 ind i funktionsforskriften, så vi får minus 2 i anden minus 4, og det giver os altså 0. Så vi siger, at jeg får et 0 der. Nu skulle jeg så tage det tal, jeg fik ud af min funktion f, det var det her tal 0, og putte det ind i funktionen g. Det vil altså sige, at jeg skal tage g af 0, og g siger, at jeg skal tage det tal, som jeg putter ind i den, og trække 2 fra. Det vil sige, at jeg skal sige 0 minus 2, så det giver minus 2. På samme måde kan jeg gøre med tallet minus 1. Så hvis jeg sætter minus 1 ind i min funktion f, gør vi det lidt hurtigere her, så får vi minus 3, og tager jeg nu tallet minus 3 og sætter ind i min funktion g, jamen så får jeg minus 5. Så det vil sige, at her får jeg tallet minus 3, og her får jeg minus 5. Og lad os lige gøre det for tallet 0 også. Så jeg starter med at sætte 0 ind i min funktion f.
så det giver 0 i anden minus 4, så det er minus 4. Og så tager jeg nu minus 4 og sætter ind i min funktion g. Og det vil sige, at jeg skal trække 2 fra igen, så det giver altså minus 6. Så det kan jeg fylde ind heroppe i mit skema her. Så det var altså det tal, min funktion f gav, og når jeg så satte det tal ind i min funktion g, så fik jeg minus 6. Nu kunne det jo være meget rart at efterprøve, om det var så rigtigt, hvis nu jeg bare satte de her tal ind direkte i den funktionsforskrift, jeg nu har udregnet her for min sammensatte funktion g af f af x. Så lad os nu starte med at sige, at vi prøver med tallet minus 2. Så det vil sige, g af f er minus 2. Det skal jeg nu sætte ind i min forskrift herover. Så det vil altså sige, at jeg får minus 2 i anden minus 6. Det giver minus 2. Så jeg satte altså minus 2 ind her, og jeg fik minus 2 ud. Læg mærke til, at det er faktisk lige præcis, vi forventede. Jeg startede med minus 2 heroppe, og jeg endte med minus 2 her. Vi prøver lige med bare et enkelt tal mere. Det kunne være tallet 0. Så jeg udregner her g af f er 0. Og det vil sige, at jeg skal indsætte 0 i den forskrift, jeg havde herover. Så der står 0 i anden minus 6. Det giver minus 6. Det vil sige, at jeg kan skrive minus 6 her. Og læg mærke til, at det passer fint overens med, hvad det var, vi fandt heroppe. Nemlig, at hvis jeg startede med at putte 0 ind i f, derefter puttede resultatet ind i g, så endte jeg op med minus 6. Så det her, det er altså sammensætningen af g og f. Jeg nævnte før, at man også kunne gøre det omvendt, så det vil jeg også vise. Så i stedet for at starte med at fodre funktionen f med et tal, og dernæst putte tallet ind i g, så kan jeg også starte med at fodre funktionen g med et tal, så vi kan sige, at g af x, den er lige med x minus 2, og det giver mig et eller andet tal y, som jeg bagefter vil fodre min funktion f med, som så kommer til at hedde y i anden minus 4. Og igen så danner jeg altså min sammensatte funktion, nu vil jeg skrive den omvendt. f af g af x. En måde at tænke på det på, det er også, at man kan sige her, inde i parentesen, der står der jo, hvad jeg skal sætte ind på x's plads. Det er det, det betyder med den parentes her. Her der står der et x. Det kunne jeg erstatte med et eller andet tal og sætte det ind i stedet for mit x. Men det behøver ikke bare være et tal. Her der står der nu en hel funktion inde i parentesen her, efter f'et. Og det betyder altså, at jeg kan tage en hel funktion og sætte i stedet for mit x der. Og i det her tilfælde, så kan jeg jo starte med at skrive forskriften op for f. Det var noget med, at det hed noget med x i anden, så jeg skulle have et eller andet at sætte det i anden, og så skulle jeg trække 4 fra til sidst. Og så herinde i parentesen nu, der kan jeg så skrive forskriften for min funktion g, som jo hed x minus 2. Og den kan vi pynte en lille smule på ved hjælp af vores kvadratsætninger. Så det vil sige, at vi får altså x i anden plus 4 minus 4x. Og så skulle vi huske, at vi skulle lige trække 4 fra her til sidst. Og reducerer vi lidt på det, så får vi x i anden minus 4x. Så det er altså nu vores forskrift for den sammensatte funktion, som jeg får ved først at sætte noget ind i g, og så tage resultatet og sætte ind i f. Lad os nu prøve at lave den samme øvelse, som vi gjorde før. Vi starter med tallet minus 2. Så jeg skal nu udregne først g af minus 2. Og der skal jeg altså sige minus 2 minus 2, så det giver minus 4. Det kan jeg skrive her. Så skal jeg bagefter udregne f af minus 4. Så det er altså minus 4 i anden. Minus 4, så det giver 12. Så kan jeg gøre det samme med tallet minus 1. Så jeg tager g af minus 1. Jamen det er minus 1 minus 2, det giver minus 3. Det skriver jeg her. Så tager jeg nu f af minus 3. Jamen minus 3 i anden, det giver 9. Minus 4, det giver 5. Og til sidst skal vi tage tallet 0. Så g er 0. Det giver minus 2. Og f er minus 2. Jamen det giver 0. Sådan der. Til sidst så vil jeg tjekke,
ved hjælp af vores nye funktionsforskrift her, om det nu også passer her. Så lad os starte med at tage tallet minus 2. Det vil sige, at jeg udregner nu med vores forskrift for den sammensatte funktion f af g er minus 2. Og forskriften siger, at jeg skal sætte minus 2 i anden. Minus 4 gange minus 2, det giver sådan der. Så det regner vi, så der står altså 4 minus minus 4 gange 2, det vil sige 4 minus minus 8, det giver altså 12. Og på tilsvarende vis, så prøver vi lige nu med, bare lige med 0 her. Så vi tager f af g er 0, og så sætter vi 0 ind i vores nye forskrift. Jamen 0 i anden, det giver 0, og minus 4 gange 0, det giver 0. Så det regner vi ud her, eller skriver ind her. Og nu kan vi igen se, at tallene passer her. Minus 2, det er det, vi startede med heroppe, og der fik vi altså 12 ved først at fodre funktionen g med tallet minus 2, og derefter fodre resultatet ind i funktionen f. Og hernede, da vi gjorde det hele på en gang, der kom vi frem til det samme. Og tilsvarende kan vi se her, at det også passer med det her punkt. Så nu har vi altså set, hvordan vi kan danne en regneforskrift for en sammensat funktion. Og vi har set, at det betyder, det er, at vi simpelthen tager et tal, fodrer den første funktion med tallet, og så fodrer vi den næste funktion med resultatet. Ja, så det var det om sammensatte funktioner.